Det er lyden og lugten af det her, som folk har ventet på. Jeg savner mega meget. Andreas Stinesen har taget turen fra Roskilde med sin specielt bygget racerbil, så han kan være med i gaderæset i Odense. Jamen, det er fedt. Altså, det er det, jeg er tæt på at sige, at jeg lever for, men nu har jeg to børn derhjemme, så jeg bliver nok slået ihjel, hvis jeg siger, det kun er det, men det er tæt på. Det er Race Days, der har arrangeret det første lovlige gadeløb i knap 2 år. Det er rigtig fedt for os arrangører, og at vi endelig kan lukke op efter 2 års tørke. Coronanedlukningerne satte de lovlige gaderæs på pause. Da kæft, mand. Men under nedlukningen kom der en stigning i antallet af ulovlige gaderæs. Men de har ikke kunne haft et lovligt alternativ, og så er der nogen, der ligesom bukker under for fristelsen. Men fraholder de lovlige gaderæs den enkelte fra fristelsen til at køre de ulovlige gaderæs? Det vurderer jeg, det gør jeg. Bestemt med de nye regler, der er kommet. Det er med til at give et alternativ til ulovlige gaderæs. Personligt for mig, så ser jeg det heller lovligt, fordi at der er ikke nogen grund til at begynde at køre ulovligt og så miste sin bil og sådan noget der. Herinde, der kan man jo give den så meget gas, man overhovedet vil i 6 timer. Og så har man jo forhåbentlig forbrændt det meste benzin i blodet af. En ting er i hvert fald sikkert. Folk er glade for at være tilbage på asfalten. Det er skønt. Det er skønt. Det har vi ventet på længe. Tilbage i bilen hos Andreas Stinesen er han ved at være klar til første løb. Det føles dejligt. Lidt spændt. Altid første gang. Kilder de rigtige steder. Og så skal vi til det. Første racerløb med tilskuer i knap 2 år. Hurtigt gik det. Og det var ikke mange sekunder, han var i bilen. Han kørte 201 meter på 6,1 sekund, så det er på trods af, at det var den første gennemkørsel på tør asfalt osv., så det var egentlig meget fint. Føreren af bilen kunne da også mærke farten. Jamen altså min hånd ryster endnu, ikke? Så noget er der tilbage i kroppen i hvert fald, så det er sgu meget fedt. Og Andreas Stinesen er ikke i tvivl om, hvad han håber på. Jeg håber, vi bare kan komme tilbage, som det var inden coronaen, ikke? Hvor der var, jeg tror, der var måske var der 3 løb her i Odense, ikke? Hvis vi bare kan komme tilbage til det, ville det være dejligt.